Hej og velkommen til den her lille film. Prøv at se, hvor smukt det er bagved mig. Det er morgen. Og vi skal ud på sådan en lille vandretur. Vi skal prøve at gå på møllerens fodspor her i Pomhule Skov. Det er en del af Hærvejens perler. Det er sådan nogle små ekstra ruter, der er langs med Hærvejen hele vejen op til, hele vejen igennem Jylland. Så er der nogle små ekstra ruter lagt ind, og det er en af dem her. Den skal være på omkring 7 km. Grunden til, at den hedder i møllerens fodspor, det er simpelthen, fordi vi kommer forbi 2 steder, hvor mølleren har været. Altså der har været opdæmmet vand i de forskellige søer, og så har der været, og det har man så brugt til at lave strøm af. Så det bliver spændende at se, om det lever op til forventningerne, og hvordan det fungerer. Men det er en smuk morgen, det er det virkelig. Nyd det, vi ses. Så vi er nået frem til en af de her vandkraftværker, der ligger ude. Det er simpelthen så irriterende. Jeg har lige set en odder, men den er bare væk ved den ene. Det er sjovt, som den bare kan gemme sig. Jeg så den lige så tydeligt. Og så fandt jeg kameraet frem. Og så var det det. Nej, men spændende er det. Det er ikke flot vedhold. Jeg tror også, det er noget museumagtigt. Thank you.
Det er ved at være ved vejs ende. Så skal vi ned for enden af vejen her, så er vi sådan set gået hele ruten rundt. Altså den her i møllerens spor. Det har været 7 spændende kilometer, synes jeg. Det har været, man ser en masse, det har været meget varieret. Og det har jo været skønt. Men jeg vil også sige, at sådan opdelt, så har der måske været 80% grus, sti, og så 20% asfalt. Og asfalt, det siger mig ingenting. Altså det gider jeg simpelthen ikke. Og jeg synes, det trækker lidt ned. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Men det, man skal tænke på, når man går den her, det er, at du går altså lige ved siden af motorvejen. Og det er måske både godt og ondt. Jeg ved ikke helt. Det er ikke den dybe ro, og det er ikke den der dybe tavshed og fuglene, skyderen og helt tæt på naturen. Du har hele tiden den der summende fra motorvejen, den der hylende fra lastbilens dæk. Det er lidt irriterende, men det er meget let, og det skal man og kan sagtens se bort fra. Men skal man ud og have dyb ro og helt ude i tæt med naturen, så er det måske ikke lige her, man finder den. Det finder man ud af. Den er absolut et god tur hver. 7 km, der virkelig er skønne. Meget spændende historie. Vi har været forbi de forskellige møller, både Tørning Mølle, men også den anden vandkraftværk dernede, som stadigvæk er aktiv, som vi allerede har set nogle billeder af. Så der sker noget hele tiden, og naturen er skønt, der er masser af dyreliv. Jeg har set odder. Det er første gang, jeg har prøvet at se sådan en. Jeg nåede ikke at få den på kamera. Det er lidt irriterende. Den er godt nok stor sådan en, når den ligger der på ryggen og kigger op på dig. Men pludselig var den væk, og jeg så den ikke igen. Jeg ved simpelthen ikke, hvordan det var. Ja, sådan er det. En anden ting, man måske også lige skal være opmærksom på, det er, at ruten er mærket op, og det er med en gul trekant. Og det er meget nyt. Selve ruten er meget ny. Og derfor så er der faktisk ikke ret mange af de her gule trekanter. Det er de her pæle, som jeg også har set billeder af, der egentlig viser ruterne. Og ja, de står med jævne mellemrum. Men den gule trekant, som mange gange er på træerne, som man følger, den er der altså ikke ret tit. Men jeg fandt så ud af, at der er altså også en rød rute, altså ja, en rød ring, som jeg har fulgt nogle steder. Og den var der altså noget oftere, så men ja, man bliver ikke væk. Men man skal bare lige være opmærksom på det der, at hvis man ikke lige kan finde de der gule trekanter, så må man altså også gå efter de røde ringe. Og det er der altså noget oftere. Men jeg håber, at I har nydt turen, og I har fået noget af det med. Jeg har i hvert fald haft en dejlig morgentur her. Solen er ved at komme op. Klokken er 9:30. Så ny dag truer. I har det godt, og tak fordi I så med.